Hej, jeg hedder Christian Nygaard, og jeg er PGA-træner i Odder Golf Club. Jeg har spillet golf i 30 år, og kommer her med et par tips til jer. Godt, her med et lille tip til, hvordan vi kan forberede os på, når vi nu kommer til Sydens Sol, og skal ned og spille på deres baner, hvor greens typisk er lidt hurtigere end herhjemme i Danmark. Her kommer en lille øvelse til, hvordan vi kan blive bedre til at finde hastigheden noget hurtigere. Og det vil sige, at jeg har lavet en lille øvelse, hvor jeg skal bruge tre pinde. Det kan også være tre jern i bækken, hvor man lægger dem sådan her rundt om hullet, laver en firkant bagved. Så skal vi bruge tre tees. 1, 2, 3, som man sætter ud i en vilkårlig rækkefølge her med forskellige længder. Og jeg starter herinde ved den nemmeste, det vil sige det korteste pot. Og der gælder det for mig om at få tre træk i hul eller inden for firkanten om bagved. Hvis jeg løser den opgave, jamen, så må jeg gå ud til næste tee, så bliver det sværere for mig. Og det gælder så om at komme helt ud til den sidste og løse den også. Så har man gennemført. Så det er egentlig en lidt sjov leg i forhold til, hvad man normalt ser, at folk par potter lidt rundt. Det plejer at blive hurtigt kedeligt i hvert fald. Så det ser sådan her ud. Tre træk, enten i hul eller inden for firkanten om bagved. Så er den løst. Så må jeg gå ud til næste tee.